Ja, nu er den med. Ja. Så. Og som sagt, så er det meget rart at have lidt plads til det hele, som I nok kan se. Og den her gammel her, den kunne ikke være nede i den her bøge her, så der blev jeg nødt til at lige og så lave en aftale med Uret Gælder. Så nu sker der det, at der er plads til det hele, og så lægger vi et låg på, og så er vi klar til at så køre afsted igen. Ja, men først skal vi lige til Biltema, fordi jeg skal lige ind og så lige høre, om de vil købe min idé om en savstyring til ikke en bil. Men det kan I få at se lidt senere, hvad det er, jeg er i gang med at fikse. Man leverer lige indgangspartiet her, og så det er ikke sådan, når der er jagt på foregår også. Så det er jo næsten i skovens dybe stille ro, det her. Det må man skulle sige. Og så hvis man ikke lige har fået noget mad der, så kan man altid få sig en pølse til en 5'er. Og plus en kop kaffe med en knækbuller for en 5'er. Og så er måske lidt mandel også. Ja. Og det, altså, det virker ikke sker overhovedet hyggeligt det her. Ja, så det er stort, ja, det er stort, ja, det er stort, ja, det er stort. Og så en tunbrødsrulle. Det er vel aftensmad også, det hele. Ja, så det kunne måske være, at det var sådan en kaffemaskine, du skulle se at få anskaffet dem. Og for os, der ikke har en opvaskemaskine der, så er det her et meget godt tilbud. Garanterer. Og så finder de hele tiden på noget nyt. Ja, Per, det kunne måske være, at du skulle få anskaffet dig se en vogn her til fruen, så I kan komme ud på cykeltur. Det kunne jo være herligt med en lille tur ude i det fri, for at slippe for alle vipsene. Okay, den her cykel her, den er måske nok lidt for høj til dig. Men der kan vel indstille sadlen. Og hvis man ligefrem mangler noget værktøj der, så er det jo også et måske meget godt tilbud til 369 kroner. Hvis dog ikke man hellere vil bruge pengene på en lille rejse til Gran Canaria for 2. Og så er der solcellelamper. Åbenbart noget spotlights. Og hvis nu Tom han havde været med herude, så var det måske meget oplagt at få ham placeret i den her herlige pengekorg, mens jeg går ud og handler ind her i Biltema. Men det her frister nu måske lidt bedre, når man tænker på chokolade til Andersen. Og som jeg sagde lige inden, da jeg gik ind i Biltema, at jeg havde en... Så vil jeg høre, om I var med på at lave en savstyring til en cykel. Og det er jo simpelthen bare perfekt. Med lejerne, der kører frem og tilbage, og den er let at styre. Men de vil jo tænke over ideen. Den er jo ikke helt dårligt, sagde de. Så ja, vi får se. Og nu er jeg på vej over til IKEA, og jeg har spist. Så det må bare være en anden gang. Ja, og så kører karusellen til IKEA. Og de har jo en masse tilbud her. Og man vil jo godt have det hele, men man er ikke lige frem en blæksprutte.
hvis man lige trænger til et lille hvil, det er jo meget oplagt, at man lige vælger den her. Ja, de kan sgu det der med også at stable det op på, så det virker utrolig flot. Det må jeg sgu sige. Opfindsomheden, den fejler sgu ikke noget. Så går vi til Ingebal hjemme i vores dansehal. Der er fest og god musik og kulørte lamper. Så er der en rigtig gammeldags drejetelefon. Drejeskivetelefon. Det er jo nærmest som et rigtigt sådan 70'er hjem, det her. Det kan man sgu også godt købe. Det er utroligt. Sej. Det er okay. Ja, det kan vi alle sammen godt huske. At dengang der var tv i sort-hvid. Skål! Ja, det kan jo godt være, at der er nogen, der trænger til ild i bilen en gang imellem. Specielt med ham her. Der er vist også andre, der er interesseret i IKEA, som I nok kan se herude. Jeg har aldrig nogensinde set så mange. Jeg ved ikke, om det er skarv eller fugle, eller hvad det er, skader, eller hvad det er. Men det pynter sgu ikke. Meget speciel lampe her.
Man skulle næsten tro, der var lidt Korsbæk stemning om det her. Og så at man lige kunne finde Laura et andet sted, der nok måske gav en lille kop kaffe, Madame Blå. Som sagt, så skal vi jo også have et lille nyt køleskab. Så nu fandt jeg da i hvert fald lidt her i IKEA. Jeg er da ikke helt tosset der med den der fryser der. Og så til 5.000 kroner i svenske Bilosa. Det okay, der er måske også en, der er lidt højere her, men altså, det er lidt svært at så sige, hvad der er bedst. Men det må vi finde ud af. Og så er der vejen til Danmark. Men jeg tror nok, det bliver herover. Det må jeg lov ikke om, fordi at, jeg hygger mig i hvert fald herover i hvert fald. Og det er der flere, der gør i hvert fald. Jeg skulle næsten tro, at de får lidt amerikanske. Ja, det er det rene drømmeland, det her, må jeg sige. Det er simpelthen lidt af hvert for enhver smag. Hold da op. Og ja, I skal passe på med at så finde den rigtige finger der. Eller den rette finger der. Det er ikke godt. Men det er sådan en ren og skær ungdomsværelse, det her, kan jeg se. Ja, der var en gang, hvor da man flyttede ind, så havde man jo sådan et badekar der. Men det er jo blevet alt for dyrt, og så fylder op nu her om dagen. Så det bliver jo bare ren og skær dos. Og det er sgu også meget bedre. Det er jo utrolig meget vandspil. Nå ja, de måske have hørt, at jeg sagde det der med fingrene der, for nu er den, du skal da få det sammen i hvert fald. Så. Og så lidt af en skjorte fra Grand Prix'et, kan jeg se. Den har de sgu også fået fat i. Det er jo stille. Og inden man skal ind til Melodi Grand Prix i Danmark, også Sverige, så skal der jo lige smukseres. Og så det kan de jo gøre med den her lille briks her. Jeg sætter min hat, som jeg vil. Og ja, må ikke den trænger til på hjul her. Den cykel her. En lille værksted. Det var altså Samar var verkligen gjort i kundservice på nedre plan. Tak. Nej, det er ikke et kort over Malmø. Det er simpelthen bare det hele er en leg. Lidt aftensmad måske. Eller bare nøjes med en dumle. Ja, færdig med at handle ind. Og det bliver ikke lige frem til nogle transport, jeg skal have kørt hjem. Fordi jeg har købt 4 viskestykker til en 20.สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย